Mit navn er Abdel Aziz Mahmoud. Jeg er tv-vært og journalist. Og i løbet af de næste tre kvarters tid, så skal vi altså få lidt indsigt og lidt viden om det her med privilegier og uligheder i vores samfund. Hvem er privilegeret? Hvorfor er de det? Og er det noget, de kan give videre til andre? Og er det noget, man kan miste igen selv i et samfund som vores? Ja, vi lever i forskellige, ikke parallelle verdener, men at man ligesom accepterer, at det er en realitet, men det andet også er en realitet. At kunne finde ud af at navigere i det er vigtigt, at finde sådan en balancegang. Og det tager noget tid i det arbejde, jeg har. Og det har også mange kolleger, der fuldstændig er gået ned. Fordi at de ikke har kunne ligesom, at finde den der balance, og verden bliver bare et stort, grimt sted, og man kan ikke ligesom, håndtere, at man har det så godt her, og hvorfor der er så stor ulighed. Hvad kan man bruge det til, hvis man stadig har problemer i ens liv? Jeg kan bruge det til at sige, at jeg ved godt sådan og sådan om mig selv, og at jeg er heldig, men på trods af det, har jeg det altså stadigvæk desværre en anelse svært. Men også fordi det er nødvendigt for mig at kunne kommunikere til dem, som ser mine programmer, at jeg er godt klar over, at det her, det bliver ikke et program, hvor jeg går ud og redder verden. Men det her, det er et program, hvor jeg prøver at redde mig selv, og derigennem måske nå ud til nogen, som kan bruge det til noget. Ikke? De privilegier, man har, synes jeg, man kan bruge til at tale for andre, eller kæmpe andres sag. Altså, hvis jeg ved, at jeg er privilegeret som mand, for eksempel, så kan jeg tage det på mig at hjælpe, ligesom, hvor jeg kan i forhold til for eksempel kvinder, der er undertrykt, eller seksuelle minoriteter, eller hvad det kan være. Ikke? Hvor jeg ved, at jeg er mere privilegeret som for eksempel heteroseksuel mand, eller hvad det nu kan være. Ikke? Hvad hedder det? Så på den måde synes jeg, man kan bruge sit privilegie for andre. Altså, vi har jo stadig minoriteter i samfundet, der oplever diskrimination til daglig. Vi har kvinder, der stadig oplever altså, sexisme på arbejdspladserne. Der er stadig en kamp om lige løn, LGBT i samfundet, og så dobbeltbyrden, hvis de er minoriteter. Så selvfølgelig er der også ting i Danmark, selvom vi har det godt, som vi kan forbedre og fokusere på. Jeg tror, det vigtige er at blive opmærksom på sit privilegie, ja. Og så prøve ligesom at, okay, hvad kan jeg bruge det til? Altså et godt eksempel er Minu Danmark, der organiserer sig, mobiliserer nogle netværk, og ligesom adresserer nogle ting i samfundet, man kan forbedre. Jeg kom til at tænke på en situation, fordi i går, der kom jeg gående hernede igennem Roskilde. Roskilde, jeg har altid elsket Roskilde, jeg har været siden jeg var 14 år. Og hvad hedder det, alle mennesker er glade, alle mennesker har det godt og sådan noget der. Men så kom jeg gående herned, så var der en fyr, der lå på jorden, og så var der sådan en pige, der sad ovenpå ham. Og så bukkede man sådan ned, altså de lå bare sådan ligesom, så bukkede man ned ligesom for at sige til dem, hey, hvor er dejligt at se på, eller et eller andet, den her sille, ikke? Så sagde han, hvad glor du på, din fucking perker? Så blev jeg sådan helt slået ud af kurs, ikke? Så var jeg sådan, og lige i det der øjeblik, så kunne jeg godt tænke, nej, men han spyttede ikke på mig, eller, ved du hvad mener, eller han overfaldt mig ikke. Han sagde bare, din fucking perker. Ja. Men i den situation, ja. Der er man jo ikke i stand til at, ligesom, at zone ud. Ja. Forstår jeg, mener, at tjekke til det? Gjorde du så? Gik du bare videre? Ja, altså, hvorfor kalder du mig perker? Hvad mener du? Så jeg sagde, din der jagt, du har på. Jeg havde sådan en militær jagt på. Den der jagt, du har på. Ved du hvad, det der tyskerkors, de udrydde jøderne i 42. Så hvad fanden snakker du? Du er helt brændt af, jo, altså. Fuck, du var helt væk, jo. Så skred jeg bare, ikke? Men det var nederen. Jeg fik totalt nederen, fordi man går her på Roskilde, og man er sådan helt åben og glad og sådan noget der. Og så er der bare sådan en, bah, får man sådan en, der ikke, check yourself, ikke? Og hvad tænker I, hvis man oplever uligheder i samfundet? Har I en god råd til, hvad man kan gøre selv, hvis man oplever det på egen krop?